jeg heller ikke for at fortælle os om at tro på konkurrence, eller hvad der er for konkurrence, eller ikke tror på. Ja, om du er her, yes. Ja, og mange, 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 mange tak for den mulighed. Ja, det er der vil jeg fortælle. Jeg var enig, at du gør det i en lille tråd, og der er altså jo nogle andre, fordi mor og nogle andre over i produktionen.
den lysstof. Jeg tror stadig på Marcel. Det her lysstofil, der hedder Jørgensen, det er jo det sjov, og så videre. Det var også rigtigt. Altså, det er lige så stort hilse, fordi det er en stor entertainer. Det var også fordi, at hele verden, et eller andet sted, troede de her to uger, der kom for den globale årsjern, den gennemtog. Og jeg har selv i en hest sammenhæng i øvrigt af et par år, og har stået rundt med det her refrain af sangen, Jordfjerdens astronom, og fortæller andre lande, hvad vi har gjort. Men der er en kolossal opmærksomhed omkring det her græsterhavet, om hvordan det er. Jeg kan måske lidt overfint om, at der er intet rent fagligt og optimt, der forhælder os i at tage et spil videre. Og jeg tror, at jeg ikke kræver os, fordi jeg ejer nu, det er lavet utopisk grund med en fortid. Jeg tror særligt nu, at I kræver en meget pragmatisk, meget realistisk udvikling af det, vi har. Men der er i princippet ikke noget som helst, der er sådan en objektiv, der savner finder, at vi kan få en grøn konkurrencestat, at vi kan få en trivselspræget konkurrencestat, eller at vi kan få en lighedspræget konkurrencestat. Jeg kan simpelthen ikke se, det kan vi godt se. Jeg synes, at der er en meget mørk side ved situationen. Og det er, at som jeg kan se, så er der en enormt dybgående politisk bevægelse i stort set alle danske politiske partier. Og hvis det bare var hjemme, så kunne man jo tænke, at der var en eller anden studerende liv, så det går nok over igen. Men det er jo ikke bare hjemme. Det er jo alle bedste alternativer. Og jeg kan ikke forholde næste fløje, hvis jeg forskellige fløje i den politik, at der er en vis enighed, og muslimer har til mig. Men derudover synes jeg, at yderfløjen minder rigtig meget om hende. Rigtig meget om hende. Og jeg synes, det der er kendetegn, det er midten ikke for start. Midten er det håndsyn, midten tør jeg harmonisere på det, man selv har sagt på en realistisk måde. Det er jo for, at man tror, at der er den eneste politiker i den vestlige verden, der tør det her. Og det skræmmer mig som borger, fordi jeg tror, det har en konsekvens. Jeg tror ikke, at netop fordi vi ikke har nogen nødvendighedspolitik, der kører mekanisk drevet lungskæles med en finansminister, der har indrettet regnetoden så smart, at vi ikke kører, uden at vi opdager det. Så hvis det her bryder sammen politisk, det der er vildt vilje, så ruller det baglæns. Og det får konsekvenser, ikke, altså, ikke for det, der har vildt i forvejen, men for, altså, for velfærd, for fællesskab. Fordi det bygger jo af det her. Og det er måske en sidste pointe, altså, kunne vi prøve en stund historie, hvis det nu lige er tæt sammen med her, ikke? Danmark har helt store udfordringer, f.eks. 60 og andre ting, det er rigtigt. Danmark har store udfordringer, står der ude over hele grænsen, og det vil være beskæftigelse, lighed, ordentlig og finanser. Alt, hvad man har valgt, vil vi få det på. Men man så forstå, at de fleste politikere, der i dag kommer meget bedre i gamle dage, under f.eks. Lange Jørgensen. Og der vil jeg bare anbefale, at nej, det har vi til at tilfælde, der er ansøgt. Mere end kraften. Og der vil jeg bare sige, næst efter at have læst Bogsbøger, så vil jeg anbefale, at man tyrer igennem hegningsinteresserne. Og bliver mindet om, at for cirka 40 år siden, var det her land på randen af statsbankerne. Og på landet af, vi på randen af, vi sad over, så er der styre af IMF på samme måde som Grækenland. Det var vildt, før nogen begyndte at reparere. Du skal ikke glæde os over, at det lykkes, og hvor vi lærer af, hvad det gjorde os, og det er fremme. Og det må sige, hvor du får ikke nogen mere. Tak skal du have. Altså, jeg synes, og det jeg er nok primært, jo, det er dybt kritisk overfor den politiske røver, og jeg er også kritisk overfor den politiske venstrefløj. Og det, der er sidst ved venstrefløj, det er det der med, at altid kommer for sent i historien. Jeg læste i en af de konkurrerende aviser, at ved Labour's som jo er noget fælde forestilling af familie Grækken. Der er de eneste flag, der er flere af. Altså, der er altid mange palæstinensiske flag med Jeremy Corbyn som formand. Det går han meget ind for. Men i år er der flere EU-flag. Fordi man har opdaget utrolig sent, efter de mange år har været afgrundsdybt kritisk for det kapitalismens redskaber og andet, at det var nok en meget god idé, det der med EU-samarbejde. Det har SF også opdaget. Det er 2 år siden. Og det er bare for dig, at jeg kommer nu ikke for sent.